frisk? Nej. Jeg er så skræt. Alt var psykopat i nat. Er du friske? Ja. Sådan nogenlunde. Jeg synes stadig, det summer lidt i mit højre ben, fordi jeg synes, det var en lang dag i går. Jeg er ude i, om det måske er en blodprop. Eller bare en fiber. Goddag, Jesper. Jeg er lige landet i Barcelona. Jeg skal bare være her til i morgen. Altså, fandme nedtur, ikke? At, så må man endelig bevæge sig ud for landets grænser. Så det varmer der, hvor man kom fra. Sidder du og location scouter lige nu, Lærke? Jeg sidder i hvert fald og kigger ud af vinduet. Jeg har ikke set noget til videre, jeg synes, der Nej. Der vil give mening. Men det kunne også være fedt at prøve at så lave noget, hvor man rent faktisk kan se, at vi er i Barcelona. Lave noget palme noget, så vi ikke bare står op i en anden stålport. Hej, hvor er du? Hola. Vi har det fint. Wow. Der røg jeg lige igennem tre sprog der. Yeah. Thank you. Do you need the passports? Yes, please. Jeg kan ikke finde ud af, om det også lidt vil være en vibe, bare set op her i turistmayhem. Altså, eller om det bliver for forstyrrende. Men det skal selvfølgelig stadig være sådan, man kan se tøjet, ikke? Altså for eksempel så sådan, det der er jo en flot frame. Det er det. Man kan jo måske godt se, at vi ikke er i København, men altså du ved... Det er en mega flot frame. Jeg kan bare se den for mig i feedet, ikke? Jeg tror bare, det handler om at tage nogle beslutninger egentlig mere. Ja. Jeg tror, det er den mest casual sådan location scouting, der ligesom har været. Nå, der er da meget hyggeligt hernede. Og... Skal vi lige gå her nu? Vi kan også gå den her vej. Hvad med vandet? Det lyder da meget hyggeligt. Jeg synes egentlig også, den er lidt fed, den der aircondition, der bare er helt smadret. Kan du mærke, hvordan Lærke har taget over på sådan en eksekvering? Vi andre, vi følger bare lidt med her. Altså lige nu er det jo perfekt skydevejr. Jamen altså, hvis det er sådan her i morgen, så er vi fandme heldige. Altså, fordi høj sol her i morgen kunne godt være lidt uhyggeligt, tror jeg. Med høj skygger. Sol er altid uhyggeligt. Ja, og her er der bare ingen, altså du ved, man er midt There's ude i... There's nowhere to hide. Ja, præcis. Du kunne da være meget fed hero, kunne det ikke? Jo. Det tror jeg kunne være meget nice. Jeg synes, den her vej er ret fed med alle de der linjer. Jeg kan i hvert fald godt mærke, at det bliver mig, der bliver pakket æsel, ikke? Er det nu, jeg ringer Lærke ind eller noget? Du kan mærke, at jeg har været mistet, ikke? Det er fordi, lige nu kan jeg ikke finde ud af, jeg kan godt steame det, og hvad så? Så hænger det pænt, men hvad gør jeg med det, ikke? Altså, så kan jeg hænge det pænt ind i skabet, men hvordan får det blive det med pænt? Ja, yeah, so we borrowed the iron. But is it possible to buy the service? It will be like an amazing help. It will be very nice for us. Jeg kunne ikke finde ud af, om det var sådan lidt nedladende. Det var jo ikke sådan ment. Det er fordi, du kan jo godt aflevere dine skjorter nede i receptionen til noget rens, tænker jeg, ikke? Altså, det er vel det samme, ikke? Jo. Altså, hvad sagde de? Var det ikke bare... Jamen, det var han lidt i tvivl om, at han lige snakkede med sin kollega og ringede tilbage. Åh, det ville være klasse. Peak, Lukas, hvis man kunne få nogle andre til at stryge det her. Kryds fingre. Åh, nej. Okay. Alright. Thank you. Bye. Han havde misforstået mig først, men... deres housekeeping var... gået for i dag. Så nu har vi travlt. Nå. Lærke. Men det ved vi til næste gang, at så når vi tjekker ind, og der skal stryges noget, så beder vi housekeeping om det. Jeg har lige prøvet at overbevise hotellet om, at de kunne få en til at stryge det for os, mens vi tog og spiste. Men deres housekeeping er gået. Lækkert. Ja, det havde været lækkert. Nå. Ja. Så det var en god idé, der kom for sent. Men vi ved det til næste gang. Men der er meget, der skal stryges her. Hvordan, vil du lære mig det, eller hvad, tror du? Må vi hellere lige nogen, der er i gang, så? Ja. Ikke? Det andet vil være tavlet. Bare ham hjælperen, ikke? Jeg er meget tilfreds med dagens location, det er slet ikke fordi, men jeg er altid også klar på at optimere. Ikke? Tænk, hvis man fandt noget,
Men jeg vil sige, at jeg er også glad for, at vi ikke har sådan et 4-dages shoot, ikke? Fordi, altså, du kan godt få nogle forskellige udtryk, men jeg har også svært ved ligesom at lave, jeg vil ikke kunne lave 25 unikke fede billeder, tror jeg. Ja, jeg tror bare, det er deres små retter, man skal nive nogle stykker af. Men nogle gange på set kan din hjerne jo godt bare være i kameraet. Ja. Og så er det op til komposition og lys, ja, og så altså alle sådan nogle ting. Ja, og så, det, og så prøver jeg ligesom at holde instruktørrollen. Kan man godt være instruktør på stedet? Du spurgte mange spørgsmål til logo, kan jeg huske, hvor du var sådan, jamen altså, hvad synes du, skal vi gøre det der, hvor jeg bare var sådan, fuck, det ved jeg sgu ikke lige. Måske det er sådan, jeg ved det egentlig heller ikke. Altså, så det er bare sådan, også når du bare har en eller anden tanke om et eller andet, så siger du den højt, og så nogle gange, så tror jeg lidt, at jeg bliver quizzet, og der er et rigtigt svar den første gang, og så var jeg sådan, okay, det er sådan, jeg quizzer ikke nogen. Hvis du spørger, så er det, fordi jeg selv er i tvivl. Hvis jeg ved det, så er det vi gør. Ja, ja. Men det var sådan, det skulle jeg lige lære. Sindssygt stor tester på spotten. Det kan godt være for at være sådan, skal lige se, om hun har samme sådan vibe som mig, ikke? Nej, det vil jeg ikke. Sådan en type er jeg ikke. Det er ikke sådan en ubehagelig sensor. Men altså, vi tager den bare på sættet. Jeg har en idé om, hvordan det skal se ud, men jeg er nødt til at kigge ind i din skærm, før jeg ved det, ikke? Jeg tænker altså heller ikke, at jeg tør at sætte computer og tage det op her. Jeg er bange for, at der er en anden, der lige siger... Ja, det gør vi ikke. Normalt altså havde det ikke været... Hvad for noget? Nej, han spurgte... Lukas spurgte også om det. Jeg ved det faktisk ikke. Hej. You want to order the food? Yeah. Okay, let's go. Okay, so I will just order a little bit of everything. Yes. What is cured tuna? Bare ikke et morgenmenneske. Nej. Det er sgu også det endnu. Jeg kunne også godt lige have sovet, tror jeg, sådan 3 timer mere uden problemer. Jeg kunne easy brave til klokken 11, hvis det var det, vi havde lov til. Det er også der bestemmer. Jeg siger bare til modellerne. Ja. I kan bare komme om 3 timer. Vi skal lige huske det. Jeg synes, igen, kan jeg godt. Jeg kan kun respektere folk, der lige river et glas bobler her til morgenmiddag. Det synes jeg også. Good morning. Jeg kan egentlig ikke lide greb, men altså, det er jo sundt. Det ser fedt ud, når du gør det. Okay. Du er der i det, Anton, hvad? Ja, jeg skal bare lige, jeg skal lige vågne. Jeg skal lige se det her sådan slæbe setup, og hvordan vi stiller op, og om det bliver nemt. Om vi bliver rullet, det er også spændende. Det gør vi ikke. Nej. Vi ser farlige ud. Jeg har ikke nogen fornemmelse for, om det kommer til at tage lang tid, eller om det bliver tidspresset. Nej, jeg tror, at min største frygt vil nok være, at der er mennesker over det hele. Og det bliver rigtig svært at få nogle clean shots. Eller at politiet kommer og smider os væk. Fordi du snakker meget om det politi, der er. Så? Hej. Nice to meet you. Hej, Arnata. Hej, I'm Lærke. Hej, Jose. Nice to meet you. We came yesterday morning. Yeah. Yeah, so it's a... Yeah. The quality is so good. It's like yeah, perfect. That's our main focus. Yeah. Yeah. The collection is unisex, but maybe we have one item that's like a baby tee for women. That's kind of hard for men because we only have it in small. Okay. Maybe it could be a vibe, but I'll try to be a little bit of a stylist and just be assisting the photographer and. Jeg tager lige hurtigt min telefon her i din lomme. Der kommer en bil. Ej, for fanden. Okay, hvor skal de starte henne? Yeah. Amazing. Thank you. Woo. Ja, det kan noget. Ja. Beautiful. And try just kind of moving around a little bit, maybe just shifting the weight from one leg to the other, and yeah. All right. Oh. Det var faktisk ret sjovt. Ja. For jeg synes, det som der også er fedt, jeg ved godt gaden, hvad med sådan her? Jeg ved godt, gaden er smal. You're doing great. No, no problem. All right. De ser sgu også bare fede ud i tøjet, hva'? Ja. I feel like you have the perfect like fit for the Barine woman's look that we're going for. Yeah. For how we want the shirts to look. Det er lidt tungt, Lukas.
Det gjorde ikke mit arbejde nemmere, at vi lige købte proviant. Nu har jeg endnu mere slæb på. Så åbnede jeg colaen for tidligt. Men jeg vil sige, so far, det er blevet rigtig fedt. Lige hvad vi havde håbet. Jeg kunne sgu ikke finde jer lige 5 minutter. Kunne du se det på mig? Det der kan jeg jo godt lide. Altså, man kan sige, for outfits det skal vi helt sikkert have noget, der også er tættere på. Men jeg synes, det her er cool. Den er lidt hård. Lidt hård på hende, ja. Skal jeg flytte den sådan lidt tilbage? Ja, du må godt lige... Og sådan, og lidt hen mod mig. Det er sgu fedt, det her lys. Det er super fedt. Jeg elsker fedt. Det her setup. Can take this one. So the street we want to shoot is just next to the supermarket and on the right hand side. Wow, Lukas, det er altså 5 ud af 5 det her. It's gonna, yeah. Be careful. It'll be a funny picture though, you know, if you're just like. A funny TikTok also. Super altså, det er sådan, nice. Alle frames, alle poseringer, der bare sådan sidder i skabet. Lidt travlt. Lidt travlt. Ja. Altså fordi... Ellers så tager vi bare en overnatning mere i Barcelona. Skal vi lige have den lidt ned. Super nice, guys. Jeg vil hellere misse flyveren, end at gå med det her. Oh, there's a taxi there. Yeah, the H10 hotel. Get the luggage and airport. Can you wait for us? Okay. Yeah? No problem. So it's a wrap. How we feeling? Successful wrap. Yeah. Hvad er viben? Jeg har lidt ømme fusser, faktisk. Hvor er Lærke? Well, hello, Lærke. Sidder hun der? Den lille mus. Hvorfor? Du er lige en, der er givet op på livet. Hvorfor sidder du der? Jamen, lad os være ærlig. Lad os indse det. Det kommer ikke. Tror du det? I don't know, men hvad fuck gør man så, når det er special baggage? Skal jeg tage at klemme det? Det er også ekstra sådan demotiverende, at der ikke er sådan en rullende bånd, ikke? Altså, fordi man føler virkelig tiden her at stå stille. Men er der ikke noget med, der er sådan en anden skranke her rundt omkring, hvor man, lige rundt om hjørnet, hvor man kan brokse, hvis det er, at der ikke... Er det ikke der, hvor man går hen, hvis man har vist sig bagage, Lukas? Ja, ikke? Jeg er glad for, at du ikke sad dernede og ventede. Du havde kunnet sidde der længe. Status er nu her klokken 20 midnat, at det stativ, som næsten var skyld i, vi ikke nåede flyveren, det er ikke kommet med. Det er stadig Barcelona. Så nu står vi her ved bagageservice.